Hej, og velkommen til min anden let's play. Oh fuck, der er en Enderman. Flere sugarcanes. Nu er det stadig utroligt, at sugarcanes de kan vokse på sand. Og ja, min computer lagger lidt for tiden. Jeg tror, jeg har downloadet lidt for mange programmer til den. Og nej, det er ikke en computer, så. Nå ja, en PC Legion. Det er rart med nogle få. Der må vi gøre. Nu har jeg nok gule til at lave en seng, du retter. Og kunne lave. Nå. Det her kan vel godt blive. Nå, jeg skal lige have lavet match der. Na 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 na. Whoop. Det er ikke mig, der har lavet stigen. Se det bare. Det bliver en vildt fred sommer. Ja, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Måske skulle jeg... ja, det var lige nogen, der ringede. Hvad fanden skal jeg lave? Måske jeg skulle bygge lige mig. Lad nu være!
Men lige lidt. Ja, okay. Jeg stansede lige videoen. Jeg skulle lige sige til en af mine venner, at jeg ikke lige havde tid nu. Nå, lige mere. Hvor skal vi bygge vores hus? Eller mit hus? Eller hvad nu? Vil jeg sige. Det skal nok være ud af træ. Jeg hader spiders. Mest om dagen. Jeg tror, der er lava. Det her, det kan godt være en abandoned mine. Noget rimelig meget der. Oh fuck! Oh fuck! Jeg tror, jeg skal op nu. Skal lige se noget. Fuck, jeg er sulten. Jeg ses ved. Og her er der meget bedre plads. Det skal være, jeg skal få min seng herover. Jeg tror faktisk, jeg vil bo. What it? Jeg tror, så der en til finish i gang. Jeg skal godt lige fylde væggen. Skal nu.
Okay. Ikke herinde, vel? Nej, godt. Okay, det var det. Der, det herovre. Nå, okay, men jeg skal til at slutte den her af. Hej.